Brænder du for at gøre en forskel for andre? Meld dig som frivillig. Der er brug for alle. Mulighederne er mange. Og som frivillig kan du vælge det område, som lige præcis du brænder for. Du kan hjælpe unge, børn, voksne og ældre. Eller jordkloden. Der er brug for dig.